alle sammen, Shaz og Mika her. Vi er nogle af de YouTuber influencer, der har fået æren at medvirke i Ultra-serie Helt Ny. Helt Ny handler om Bertram, som har et job ved et influencerbureau, og alt går galt for ham. Han er altid mega uheldig. Han jogger i spinat. Det kan man godt sige. Og jeg føler altid, det går ud over os. Ja, det gør det faktisk. Vi har altså ikke set de nye afsnit i den nye sæson, og jeg glæder mig så meget til at se det. Det er sæson 2, og jeg skal virkelig glæde mig til at se det. Vi har fået afsnittet tilsendt, så nu kan vi se dem og lige reagere på dem for jer. Så se med i den her video. Vi skal lige sige, at det faktisk er fiktion, alt det her i den her serie. Jeg kan huske, at der var en del, der kommenterede på nogle af de ting, der skete i sæson 1, og var sådan i videre om, det var rigtigt eller forkert. Også fordi vi spiller os selv i serien. Jeg kan godt forstå jer, men prøv her, det er bare skuespil. Episode 5 er simpelthen den første, vi er med i, så lad os se den. Er du klar, Mika? Jeg tror, jeg er klar. Der stinker en lort over det hele. En gylde. Jamen, det er også klart, når vi bruger sådan... Han er meget positiv, Bertram. Meget positiv, ja. Hvorfor det? Vi skider i haven. Hvorfor skider jeg i haven? Hvorfor ikke? Jeg elsker, hvor godtroende Bertram er. Han tror på alt. Ej, det er også. Hej. Hej, Berle. Ja. Ja. Vi har lige været på en 10-dages dadelkur, så den har stået på dadler. Aha! Det er ikke os. Det har jeg glemt alt om. 10-dages dadelkur. Altså sådan, det lyder ikke sundt. Vi skal jo i gang med den her madkanal. Nå jo. Som du måske har hørt lidt om. Jamen det er det. Åh, ja. Det var klart. Var den ægte, Mika? Der er ikke et toilet indenfor, siger du. Nej. Jeg skal simpelthen ikke sidde og skide i et hul. Ikke lige nu. Ej. Jamen den er halvt ude. Den er ikke god. Åh! Og de hvide bukser der, det er ikke godt. Hvor er det klam en start at være med i? Altså, hvorfor er det, det skal starte med, at jeg bare er sådan en, der skal lave lort? Der er det. Er det det, jeg skal skide i? Ja. Okay. Så kan du bare sige til, hvis der er noget, ikke? Så... Det er mærkeligt! Det er seriøst sjovt! Ej, jeg synes virkelig, virkelig, det er godt. Jeg føler, vi er gode. Vi er gode skuespillere lige nu. Ja, synes du ikke? Jeg føler, det var ret godt. Hold da, det ser godt nok lidt rustikt ud, hva'? Kan jeg vide, hvorfor? Jeg har skyllet masser virkelig grundigt, så... Okay. Masser af sukker i, så... Nå, det er godt. Jeg tror, det er fint. Husk at se med næste gang, hvor vi laver verdens dyreste æggekage. Hey! Hej! Tak. I skal ikke spise, I skal ikke spise den af kage. Nej, hvor er det godt. Jo. Alle sammen, der er lort i kagen, okay? I skal ikke spise det. Hvad snakker du om, Bert? Det er virkelig en god kage, ja. Nej, Mika... Jeg er helt vild med den. Mika, han har skidt æblerne, som vi brugte til at lave kagen med. Han har ikke. Det var uden for min skid. Jo. Står jeg og spiser Mikas lort her? Mikas lort ind i min forståelse, okay? Fordi jeg sagde til Mika, at man skid i de kasser der. Og nu er han skidt i de æblekasser, som... Det er det klammeste nogensinde, ved du godt det? Hvor meget kan man smage? Kan man smage det selv? Jeg kan ikke rigtig smage det. Man kan ikke smage det. Den smager virkelig, virkelig godt. Altså. Det er da stadig klart. Det var godt. Det var godt. Vi har også sendt det højt. Næste afsnit. Episode 6. Ja, Mika. Lækker skyllet godt der. Total chef, mand. Zucchini. Vi skal lave viral food. Vi skal lave verdens dyreste æggekage. Verdens dyreste æggekage. Prøv den lige på. Du kan gøre en kvinde gravid. Ja. Det kan du med den der på. Nå, hold da op. Hold da op, Troels. Troels. Har du æg? Ja. Ej, hvor er du god, Bertram. Hvad er det for noget? Jamen, det er vagtelæg. De er godt nok anderledes. Vagtelæg? Nej, vagtel. De er friske, og de er lokale, og så er de dobbelt så dyre. Nå, nå. Pisse fedt, Mika. Men altså, hvis det her, det ikke kan blive ret. Pisse fedt, Mika. What? Elsker den der titelmelodi. Nå, han prøver alligevel. Skal du hilse på? Nej. Hun var så sjov, hende her. Jeg elsker hende. Og det er jo to af vores allerbedste YouTubere. Ja, 100%. Altså, vi er jo de bedste. Altså, what? Ikke allo. Allo. Skriv lige ned i kommentaren, hvis vi er det bedste, ikke? Topper vi den også med 3.500 kroners kaviar til sidst. Ka-ching! Jamen altså, det er jo noget med, at man skal have sådan nogle hjerner der, ikke? Som kan tænke på lige præcis den der måde. Hold da, hyggeligt, kan jeg se. Hej! Åh nej! Åh oh, nej! Det går sgu godt. Prøv lige at se her. Ja, Tom. Tak, ja. Hvad laver den her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg. Ja, Tom, hvad sker der her? De lå ved siden af vagtelæggene. Jeg var bare henne for hende der, så... Ja, den lå nemlig der. Vil du godt være sød og aflevere det? Jeg ved ikke. Ja, det er sgu ked af. Du er meget rød. Du er meget hævet. Skyd mig! Nej, du er virkelig uvillig. Hvad sker der? Hun skulle have æggekage. Du skulle ikke skyde hende i ansigtet. Hvad skal jeg? Så skyder Bertram hende bare i ansigtet.
Du skal aflevere dashikien tilbage. Du er ikke værdig til at gå med dashiki. Det var virkelig et godt afsnit også. Så nu skal vi simpelthen se det første afsnit, som foregår hjemme hos os. Wow. Nej, der er der noget til mig. Ej, hvor fedt. Det er vores spærresele. Spærresele? Hvorfor sker det? Det har du ikke hørt. Hvad har jeg hørt? Du har ikke hørt, at vi skal være forældre. Nå. Ja. Vi skal være far. By the way, vi skal være forældre alle sammen. Det var sådan her, det skulle ud. Nej. Nej, det er sådan. Det skal vi ikke. Vi skal ikke være forældre. Nå, jeg troede det. Det er også kun i serien. Det er bare fint. Ja, ja. Jamen, tusind tak. Så far hjemme igen. Hej. Det er sjovt, ikke? Man, altså, man kan godt nærmest allerede sådan høre eller fornemme, at der er altså sådan... Ja, hun er der, kan man eller det? Han. Ja, ja. Det er for meget. Det er too much. Too much. Det er for meget. Okay, du skal ikke lige sige det her, vel? Til Mika. Men faktisk så er jeg slet ikke kommet. Hvad? Vil bare lave en sjov video til YouTube, jo? Altså, hvor jeg vil vise hans reaktion på, hvis jeg sagde, at jeg var gravid. Men det er jo fuldstændig kørt af sporet. Ej, svin, ja, jeg ved det godt. Jeg havde lidt faktisk tænkt på at starte min egen kanal. Din egen? Ja, sådan en far-kanal. Okay, det er ikke det her. Ej, jeg bliver helt... Jeg får helt sommerhul i maven nu. Ej, det bliver en god video, det gør. Jeg tror seriøst, altså den kommer til at få så mange visninger. Ja, altså, ja. Det er så sygt. Okay, jeg er faktisk lidt bange nu. Jeg siger det bare lige ud. Jeg har besluttet mig. Besluttet dig for hvad? Jeg tager afsted i et halvt år til USA. Hvad gør du? Jeg tager på roadtrip med Tobias i USA. 6 måneder. Det er så dramatisk, som om at du vil tage afsted i 6 måneder bare sådan der. For det ene øjeblik til andet sådan, jeg har besluttet mig. Det vil jeg aldrig gøre. Nej. Og du tænkte dig, hvis jeg var gravid, at du ville tage afsted i et halvt år? Hvad mener du med hvis? Ja, hvis jeg var gravid. Hvorfor siger du hvis? Ja, du er jo gravid. Nej, jeg er ikke gravid. Det er bare en prank. Det er derfor, vi filmer, Mika. Filmer? Ja, vi filmer. Vi filmer bare til YouTube. Det var en prank. Mener du det der? Selvfølgelig, det er en prank. Er der ingen baby? Nej, jeg er jo stadig på p-piller. Det burde du også godt vide. Det er da sygt. Slip kameraet. Oh, shit. Ej, det er så sjovt. Wow. Ej, det er altså virkelig sjovt. Det blev hit til sidst, hva'? Ja, det gjorde. Sidste afsnit med os i. Også hjemme hos os. Altså, der er seriøst en YouTuber i England, som haft indbrud, hvor der er en eller anden mand, der er kommet ind i hendes lejlighed og klippet en tot af hendes hår af. Imens hun sov. Det er så uhyggeligt. Bare vær opmærksom. Lås døren i hvert fald, og ikke åbne døren for nogen. Mm. Ja, så bare bange. Det er bare ikke noget med, man kan bare ikke sige sådan... Du skal ikke være bange. Du skal ikke være bange og så sige, hvad vi lige har sagt. Altså sådan, det tager lidt. Ha' det godt. Ja, I må hygge jer. Ja, tak. Og husk pakkerne. Ja, tak. Hvad var det? Hvad var det? Åh, Bertram, var det bare dig? Hallo. Bertram. Oh no. Ej, det bliver mere og mere uhyggeligt, det her. Hvad fuck sker der, synes du? Lige så stort. Bertram, han råber bare op. Han dum. Hvad fanden gør? Nu bliver det spændende. Det bliver møgspændende. Nice! Stop, det er en prank! Hvad har I gang i? Er du okay? Ej, så rundt og brækket. Han har brækket min næse. Hvad har I gang i? Mika? Ja, det er Mika. Ej, hvad laver du, Bertram, mand? Du slår mig lige i hovedet med bat. Det var virkelig sjovt at filme den her. Det var virkelig sjovt. Ja. Endnu et godt afsnit! Endnu et godt afsnit. Det er altså bare en god serie. Og den er skide sjov at være med i. Du kan altså se, alle de her afsnit er helt ny på Ultra på DRTV ved at klikke lige herover. Her ligger også en masse afsnit, som vi ikke har reageret på i den her video. Så tryk herover. Og så må I bare have det super godt. Vi ses. Hej!